Jeg står egentlig her udenfor med Holger, som har det lidt svært med andre hunde måske. Men jeg kommer gående ind nu her, så kan jeg forklare jer lidt om, hvordan der er ledes. At der egentlig er med Holger. Holger er en stor hund. Han er en newfoundlander. Og nu skal han jo ind og møde de her hunde. Man kan godt se, at han kigger jo noget derhen. Jeg stopper lige lidt op. Klikker ham. Beder ham om at sætte sig. Sæt. Tak. Simpelthen for at holde en afstand, der hedder 4-5 meter er der nu her. Ikke? Så der er han. Det vi har gået og trænet, og det vi har gået og lavet, det er, at det her klik, det skal du bare høre, og det skal du egentlig bare kigge på mig. Og det handler om, det her handler vanvittigt meget om sindstilstand, når vi har en hund som Holger. Holger er jo egentlig en sød og rar hund, bortset fra, at der han løber ud efter andre hunde, så er han jo ikke så sød og rar. Men det er han jo ellers generelt bare derhjemme. Men han skal også lære det her med hunden og lære at omgås dem. Og derfor har jeg så de tre her til at starte med, sammen med Holger, så han kan se, hvordan hun ledes. Og jeg kan se, den attitude, mine tre hunde har, for dem kender jeg jo, det er, at det der, det er et nyt billede for dem, som de ikke helt er trygge ved. Ja, det er et gammelt billede, de kender billedet, men de kan mærke hans aura og hans attitude. Og de kan også mærke jer på, fordi jeg er på nu her med min aura og min attitude og min sindstilstand og siger til ham, hey, jeg gider slet ikke noget. Der er slet ikke, det er bare, kom, plads. Det er bare at gå ved siden af mig. Du skal bare læne dig op af mig. Du skal ikke trække og alle de her ting, som du plejer at gøre. Du ved, du kommer fløjtende hen. Så det er egentlig, det jeg godt vil vise jer lidt, det er, at når jeg går og arbejder med attitude, det skal man altså bare med nogle hunde. Der er ikke plads til fejl, jo. Han har så altså stor gab hen over sådan en hund der. Det duer ikke. Så nu tuller jeg lidt rundt sammen med de andre hunde her, og så kan jeg forklare jer lidt på vejen. Han kigger på mig. Jeg kan sige, kom plads. Kom. Kom plads. Så går jeg selvfølgelig rundt om de her hunde, hvor jeg er imellem hundene. Altså det vil sige, jeg er imellem min egen hunde. De får lige en godbid for det, de gør. Jeg kaster lige en hand til dem. Kom. Han har tid til at snuse ned i jorden. Det er fint. Og jeg går selvfølgelig her imellem. De sætter sig sammen i en rundkreds for at være sammen, de her fire eller tre hunde. Honey Bli. Hun gider ikke rigtigt, fordi hun kan godt mærke, at jeg kan ikke stole 100% på ham. Altså, hun kan ikke stole 100% på Holger. Men, kom Holger. Sæt. Men hun skal stole på mig, om at der sker ikke noget. Så derfor sidder de alle sammen med halerne nede, sådan som de gør. Men det er også for at vise ham, at de ikke har nogen dårlige hensigter, og at de ikke har nogen dårlige intentioner med ham. Og lige nu så sidder han jo bare, så står han og får nogle godbidder, og det er jo fint. Og det her det er altså måden at starte på, når det er, at vi skal møde hunden på vejen og alle de her ting. At han skal kunne kigge på mig og ignorere de andre hunde dernede. Så det gør vi lige igen. Han får lidt mere løs snor, men han kan godt mærke mig. Og jeg mener de ting, jeg siger, og det ved han godt. Det kan han godt mærke. Uden at blive sur, gal og rå, det behøver vi ikke. Det er et spørgsmål om at sige, hey, kom dreng, kom, kom plads. Og så går vi egentlig bare. Og så skal han egentlig ignorere dem. Fordi det er bedre, at han starter, der tabte jeg så en godbid, ikke? Der får han lov at samle op. Det er bedre, at han går og ignorerer dem. Rykker, kom, der er flere heroppe, skat. End at det er, at han egentlig tager hvad hedder sådan noget, action på de andre hunde. Og det skal han jo i bund og grund ikke. Så siger han, om jeg har lige tid til at tisse lidt. Jeg venter lige på ham. Der, kom. Eller nogen, der har tisset, vil jeg hellere sige. Han skal lige snuse på nogen, der har tisset. Ikke? Så ser jeg, om jeg kan få ham med mig. Kom, Holger. Sådan der. Og jeg går og klikker hele tiden, kan I høre. Og det er jo ikke for, at han gør det rigtige. Det er egentlig bare for at prikke ham på skulderen og sige, hey, når jeg laver sådan to klik, så betyder det, hey, kig på mig. Jeg foretager mig et eller andet, som måske kunne være interessant for dig. Og det vigtige er jo, at vi kan gå med ham i den løse snor. At vi ikke går og laver det her tryk. Jeg er meget bestemt i det, jeg gør. Det kan han godt mærke, og det ved han godt. Igen kommer der en tistår dernede. Jeg ser, om jeg kan få fat i ham. Og det gør jeg selvfølgelig ved at sige, hop, der er en godbid her. Sådan der, skat. Den vil du hellere have. Kom. Det ved du bare ikke. Sådan der. Kom. Og så begynder jeg at gå lidt væk. Sådan der. Nu kan I godt se, nu er det ham, der er nær hundene og ikke mig. Nu har jeg vendt om og lavet det her. Og det er egentlig et vigtigt, vigtigt billede, at man egentlig gør det her. Og igen, jeg tager hånden ud, kan I se. Hver gang jeg flytter mig væk fra ham, så tager jeg min hånd. Altså hver gang jeg går væk fra ham, det handler hele tiden om at gå væk fra ham. Så kig på min snorhånd. Den følger egentlig ham. Sådan så det er, at han ikke kommer i trykke, så jeg ikke hiver ham med mig. Det er det, der er det væsentlige og vigtige i det her. Det er, at når jeg egentlig går væk her, at det er ham, der gør det, uden at blive hævet i. Og det skal man altså lige lære. Og det er noget, at mor skal lære, når hun kommer og henter Holger
her på et tidspunkt, ikke? Sådan der. Han skal altså bare følge os. Det er der, han er. Og det er der, vi kan få ham hen i det her indtil videre. Holger. Altså, nu går han, vil han gerne gå lidt længere frem. Ikke fordi han vil frem til hundene, men fordi der var en duft. Og så generer jeg ham, kan jeg sige, eller distraherer jeg ham bare med en godbid og siger, hey, du vil egentlig hellere have den her, skat. Kom. Kom plads. Kom, dreng. Lådan der. Laver de her target. Det er også den måde, vi har fået ham til at egentlig bare gå her, også når hundene de er her, ikke? At vi laver den her. Sådan der. Ud og røre ved min hånd. Gå efter mig. Tryk på hånden en gang imellem, når jeg går væk. Sådan der. Godt, dreng. Kom. Sådan. Så det er egentlig nogle af de første faser, når det er, at vi skal møde de andre hunde. Så skal du selv gøre det her, så skal du selvfølgelig også møde nogle hunde, der kan stå stille og egentlig bare være, der egentlig er høflige. Altså de her er trapper, som der står herhenne, kan man sige. Eller det er jo ikke et traphunde, men figuranter kan vi kalde dem, ikke? Som egentlig bare står der, ikke? Så nytter det ikke noget, at du kommer med en hund og siger, der galber, fordi så har du skruet alt for højt op for stimulet. Det er slet ikke det, vi skal. Så han er jo slet ikke parat til at komme ud og møde hele verden og lave alle de her ting. Han skal trænes i alt det her og sige, det er helt okay. Og så kan vi sætte knald på de der om lidt, og de bevæger sig og sådan nogle ting. Og så bliver det sværere. Selvfølgelig gør det det. Det kan vi gøre nu. I det, jeg sætter ham i gang med at følge mig, så sætter jeg også de andre i gang med at søge. Holger, kom. Sådan. Honey, smil og sæt, søger. Sådan. Kom, Holger. Så kommer der altså bevægelse på dem, og det må han gerne se. Og det vil sige, så går jeg lidt længere væk fra dem. Honey, søger. Søger. Holger. Sådan der. Så går jeg lidt længere væk fra dem, det vil sige, at jeg går ind i baglæns i træningen. Før kunne jeg gå endnu tættere på, nu går jeg så lidt længere væk, fordi jeg sætter gang i hundene. Og det er det, man skal huske. Det er at gå baglæns i træningen. Åh, jeg kan komme helt hen til en meter. Jamen, det er da meget fint. Det kan du bare ikke, hvis de begynder at bevæge sig. Åh, jeg kan komme helt hen til en meter. Det kan du bare ikke, hvis de begynder at gø. Åh, jeg kan komme helt hen til en meter. Det kan du bare ikke, hvis de begynder at gø og stå og gø af ham. Så er vi bare ikke der. Så der går vi baglæns i træningen, altså tager øge afstanden igen, så det er, at det bliver nemmere for ham. Og det skal man huske. Så det er ikke noget med, nu kan min hund det, så kan den det forever. Nej, så kan den det, når en hund agerer sådan. Det vil sige, at I skal starte forfra og egentlig lære hunden, at når den skal videre, og vi skal tættere på, så skal den også have lært, at vi tager afstanden væk, og så begynder den at gø, eller den begynder at bevæge sig, eller nogle andre ting. Så der er afstand på. Det er det, vi kalder baglæns i træningen. Et skridt frem, to tilbage, nogle gange to skridt frem og et tilbage. Vi skal nok komme fremad. Kom, dreng. Så god træning til jer andre derude. Så vil jeg arbejde lidt videre med Holger. Kom, dreng. Kom, dreng. Ja, det er godt, skat. Kom. Ind i skyggen lidt, ikke? Ja, det er godt. Sæt. Sådan det her.